Okay, nu betragter vi så en helt bestemt type produktionsfunktioner, man kalder Cobb-Douglas-funktioner. Man bruger Cobb-Douglas-funktioner til at beskrive for eksempel nytte- og produktionsfunktioner. Hvis vi har sådan en Cobb-Douglas-produktionsfunktion, så kan vi opskrive den som Q er lige med A gange K i A'te gange L i B'te, hvor at Q angiver den produktion, man får ved at anvende K enheder af kapitalen og L enheder af arbejdskraften. Lille a og b er konstanter, og det er store a også. Okay, så har vi altså igen en funktion af to variable, som hvis vi skal tegne sådan en Cobb-Douglas-funktion af to variable, hvor de to variable er altså kapital og arbejdskraft, så tegner man den i rummet ved hjælp af 3D-software. Og der er så den specielle egenskab, at hvis a og b er lige med 1, så er der tale om en homogen funktion. Det bare, betyder bare, at den har konstant skalaafkast. Økonomisk siger vi, at den har konstant skalaafkast. Inden for økonomien siger man det, og inden for matematikken siger man, at det er en homogen funktion af første orden. Okay, så hvis a og b, a plus b er lige med 1, så er det altså en Cobb-Douglas-funktion med konstant skalaafkast. Lad os lige prøve at tegne sådan en. Hvis vi nu leger, at den har forskriften, altså vi laver som et eksempel en funktion med forskriften, hvor at store a er lige med 2, det er den konstant, vi bare ganger på, gange med x i en halvte gange med y i en halvte, hvor x altså, nu har jeg ændret variablerne, før stod der jo k og l, men i matematiksoftware, der skal man altid skrive det ind som x og y, og så z, det er jo så vores funktionsværdiakse. Det er det, der svarer til i gamle dage, hvor y-aksen, nu hedder den bare z-aksen. Hvis vi prøver at tegne den funktion ind her, den har vi så her, det er sådan et sjovt sejl der. Det her, det er vores x-variabel. Den pil her angiver, at x vokser. Så når man går ud af den pil, der løber her, når man går ud af den pil, der løber her, så svarer det til, at man øger kapitalen. Man bruger flere enheder kapital. Når man går ud af den anden retning her, altså ud af y-aksen, så bruger man mere arbejdskraft. Og det lyder jo meget logisk, at jo mere kapital og arbejdskraft man bruger, det større output får man af produktionen. Altså jo mere kapital man pumper i produktionen og arbejdskraft, det større udbytte vil man have af produktionsfunktionen giver et større udbytte. Det er jo z-aksen her, der angiver produktionsoutputtet. Okay, så det her, det er altså en Cobb-Douglas-funktion med konstant skalaafkast. For en sjov skyld har vi også lavet to andre Cobb-Douglas-funktioner. Her er der en Cobb-Douglas-funktion med aftalt. Ja, den er rød. Det er lidt svært at se, fordi den skal også helst være lidt gennemsigtig. Men den er altså rød, den her funktion med aftagende skalaafkast. Man kan godt se eller fornemme, at når kapital og arbejdskraft, man øger enhederne af kapital og arbejdskraft, så har man altså en aftagende produktionsgevinst ved det i forhold til den her med konstant skalaafkast. Og tilsvarende, så kunne vi også lige se på en funktion med voksende skalaafkast. Det er så den grønne Cobb-Douglas-funktion her. Så nu har vi altså den grønne funktion med voksende skalaafkast, den grå funktion, Cobb-Douglas-funktion, med konstant skalaafkast, og den røde Cobb-Douglas-funktion med aftagende skalaafkast. Så sådan ser de altså ud. Nu i eksemplet, jeg har taget med i noterne, eller lavet i noterne, der har vi konstant skalaafkast, så det vil sige, a plus b er en halv plus en halv, det er 1. Her så vi den med aftagende skalaafkast, der var a plus b en halv. Her med voksende skalaafkast var a plus b halvanden. Okay, hvis vi har denne her, nu ser vi kun på den produktionsfunktion, så kunne vi sige, jamen, hvilke kombinationer af kapital og arbejdskraft giver os lige præcis et udbytte på et produktionsudbytte på 1. For at finde ud af det, så lægger vi et snit, en hyperplan ind
i rummet, hvor at værdien lige præcis er sæt lige 1. Så man kunne lege, at det her det nærmest er et gulv. Der bliver nærmest skudt sådan et gulv ind her. Det er jo så uendeligt tyndt gulv. Men det her gulv, der bliver skudt ind her, det skærer lige igennem Cobb-Douglas-funktionen. Det skærer Cobb-Douglas-funktionen over. Det sejl der, der står op i rummet, bliver skåret over meget præcist og kirurgisk her, hvis man kan måske, det er svært at se, men man kan godt fornemme den her funktion, at herinde, der løber ligesom der, hvor man har skåret, der løber en graf nede i det her, i den plan der, hvor z er lige med 1. Der løber en plan dernede, nede i det plan her, i det z-plan, vi skar igennem med. Den graf, den kalder man isokvant, fordi at man har isoleret kvantiteten til lige præcis 1, for vi har jo sat z lige med 1, det er derfor, man siger, det er isokvant, fordi man har isoleret mængden af output, så alle de x og y, altså kapital- og arbejdskraftfunktion, arbejdskraftenheder, alle de kombinationer af kapital- og arbejdskraftsenheder, der ligger på den graf hernede i planen, er lige præcis dem, der giver et produktionsudbytte på 1. Men det her kunne man jo faktisk, det behøver man slet ikke at tegne i rummet, fordi nu er vi jo nede i planen der, og vi ser jo kun, vi ser jo ikke længere på z-variablen, den har vi jo låst fast til 1. Den bevæger sig ikke mere. Vi har jo sagt, jamen nu har vi jo skåret igennem og sagt, at vi kun ser på produktionsudbytte 1. Så derfor kunne man godt tegne det i planen, og så bare betragte en af variablerne, for eksempel L som vores x-variabel, og så betragte det i planen i stedet for. Det prøver vi lige at se på her. Her, der har man lige præcis sådan en isokvantkurve. Sådan. Det er lige præcis den, vi faktisk skar igennem før. Hvis vi lige prøver at kigge i noterne her, der kan vi se her, at nu skal jeg lige lidt ned her. Der skar vi igennem, hvor z var lige med 1. Det er selvfølgelig lidt tydeligere, når man sådan kan se, at det bliver drejet rundt. Men det er altså der, hvor at produktionen præcis var 1. Så det her, det var vores oprindelige Cobb-Douglas-funktion. Der står jo Q her, fordi det var alle mulige forskellige Q'er, men det Q, det udbytte, ændrer vi til 1. Det vil jo konstant være 1 nede i den skæring der. Nu har vi, heroppe havde vi en funktion i 3 variable. Der var kapital, arbejdskraft, og så var der produktionsudbytte. Der var altså, hvis man skal tegne det her, man er nødt til at gøre det i rummet. Hernede har vi isoleret værdien af output, så nu er der kun 2 variable. Det her svarer jo så til, at vi har en y og en x-variable, en y og en x-variable. Så for at finde en forskrift for funktionen, som man er vant til, hvor den hedder y er lige med en eller anden forskrift af x, så isolerer vi enten k eller l. Det er lige meget, hvad for en man isolerer. I det her tilfælde har vi så valgt at isolere k, så jeg gider ikke at gennemgå de regninger her. Der er ikke noget imponerende i det, det er bare jeres potensregneregler, man bruger til det. Man når så frem til, når man isolerer k, at forskriften for funktionen, som altså er en funktion af l, som var arbejdskraften, hedder 1 over 4l. 1 over 4l. Og her der har vi så en, der hedder 2 over 4x. Den skulle så egentlig hedde 1 over 4x, men det er også ligegyldigt. Det beskriver bare her, hvorledes at... Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan nå ned på... Det er den. Det her, det er den isokvant-kurve, som vi skar. Det her, den sorte kurve her, er præcis den, der svarer til skæringen før. 1 over 4x. Vi skriver bare x, fordi det gør man altid i matematik i stedet for l. Og det er også den, der er tegnet ind her. 1 over 4x. Den kurve her er præcis skæringen lige hernede i planen her. Og tilsvarende kunne man jo så også sige, jamen nu vil jeg gerne have en isokvantkurve, hvor z var lige med 5. Så vil man gå helt herop, så vil man få en, der lå længere ude. Så vil man få en, der lå meget længere ude herude et eller andet sted.
Der vil man så få en kurve, der lå herude. Det kan man også godt fornemme, hvis man kigger her. Der kan man nærmest se skæringen der. Og så tilsvarende den anden skæring hernede, der ligger tættere inde mod, hvor K og L er i. Okay, så det forklarer altså, hvorledes man skal opfatte de her isokvantlinjer. Det er altså forskellige skæringer i rummet, som man bare har kørt ned i planen. Og så skal man lige huske på, at når man har sådan en isokvant funktion, så er det en funktion af kun én variabel L. Derfor skal vi ikke finde par til eller aflede. Det giver ingen mening at finde par til eller aflede for en funktion af én variabel. Den differentierer man bare på fuldstændig normal vis. Fordi nu er vi jo gået fra rummet og gået ned i planen, så vi er gået fra 3 dimensioner til 2 dimensioner, som vi har kendt hele tiden. Så vi har altså en almindelig funktion i planen, den differentierer vi på normal vis. Så hvis man differentierer udtrykket her 1 over 4L, så får man den afledte, der hedder minus 1 over 4 gange L i anden. Grunden til, at det bliver i anden, det er jo fordi, at vi kan omskrive det udtryk her til et potensudtryk, og så bruger man bare de almindelige differentiationspotensregler, altså de almindelige differentiationsregler for en potensfunktion. Okay, så man har altså forskellige man har forskellige hældninger alt efter hvilken elværdi man har, hvilken arbejdskraftværdi man har, så man kan tegne alle mulige forskellige hældninger ind ud fra vores forskrift af den afledte her. Så el, alle mulige forskellige elværdier her angiver de tangenter, der ligger her, hvilken hældning de har. Og for, her i det eksempel her, der er jo så tegnet ind, når L er lige med en halv, der har man så fundet, at hældningen er minus 1. Og det er også det, der står heroppe. Det er bare regnet ud her.